selskab. Ja. Og hvis ikke hun vælger hans selskab, Så bliver får hun lov sat til i at arbejde. arbejdszone. Okay. Ja, og nu er det jo så Connys selskab, men... Ja. Den der hest, der var race af det. Det er en quarter. Nå, det er den. Jeg tænkte, at røven havde lidt af. Ja. Very good. Move. Don't be scared. Very good. You're doing very good. Men den skal jo selvfølgelig også lære, at den pisk ikke er farlig. Ja, ja. Og det var den altså i formiddag. Jamen, det kan jeg da godt forstå. Ja. Men den tog det meget fint. Oh, now go there better. Ja. Gå hen til hende. There better. Gå ind til hende, Connie. Hov. Pas på. I show you again. He's not difficult. Absolutely not. Og hesten må aldrig gå ind til dig. Det er dig, der går til hesten. Ja. Oh. Ja, ja. Sådan er det jo. Nu skal der noget med til for... Og så skal den stoppe. Hvad så? Og så går han ud til den og roser den. Dygtig. Det var lige det, han ville have den til.